Jamen tak for invitationen til at komme. Jeg var næsten til tiden, hvis ikke der havde stået 100 skoleelever, der gerne ville have sikkerhedstjekket. Det beklager jeg. Men nu er jeg så skyndt mig ud at komme i gang. Jeg har fået sådan et emne, der minder noget i retning om, hvad kommer fagbevægelsen til at skulle arbejde med, eller hvilken rolle kommer vi til at skulle varetage, når vi så skal kigge på verden, som om borgerløn allerede var indført. Billedet, der sidder deroppe, det er forfatteren Hans Scherfig og årstallet af 2061, og det slutter jeg af med, så kan I undre jer over, det er så længe, tænker jeg. Hvad pokker det her, hvis jeg kan gøre. Jeg er nødt til lige at sådan lige legne op, at den præmis, jeg har fået, den er jo, at borgerløn er indført på det her tidspunkt, hvor jeg taler. Og så har jeg valgt at prøve at tænke over, hvad betyder det? Og sådan to overordnede konklusioner, det er, at vi har fået en betydelig udvikling. Det må være en forudsætning for, at det er praktisabelt i den omfordelingsrolle, som velfærden jo i virkeligheden har som en af sine vigtigste roller, som både er, at vi omfordeler via økonomi, altså opkræver hos nogen, der har meget, til fordel for nogen, der har mindre, men også er, at selve velfærdsydelserne i sig selv er omfordeling fra dem uden muligheder til dem, eller undskyld, fra dem med de mange muligheder til dem uden muligheder. Og dernæst, at det må forudsætte, at vi så i dag ikke længere har den tænkning, som har haft så stor fremgang de sidste, ja, under reform- og mobperioden de sidste 15-16 år, nemlig det her med ret og pligt, det her med at skulle yde, før man kan nyde. Og så har jeg været inde hos Erik Christensen i hans bog, det her forbillede sidder deroppe, så lige for at finde begreber, som jeg går ud fra, så er de fælles fundament i den udstrækning, nemlig at borgerløn er universel, altså på samme måde som vi i dag siger, at velfærden er universel, selvom vi jo dog har en vis trangs eller en vis behovselement også i den nuværende velfærdsmodel. Dernæst, at den er individuel, det vil sige, at man får den uanset hvilken situation man i øvrigt befinder sig i, altså uafhængig af, om man har ægtefælle, formueforhold og hvad I ellers kunne forestille jer, der i dag kunne spille en rolle. Endelig, at den er ubetinget, nemlig at der ikke er nogen krav om, at man skal foretage sig noget bestemt for at få den. Man får den per definition i kraft af sit CPR-nummer. Og så endelig, at den, som Erik Christensen udtrykker, er tilstrækkelig. Og tilstrækkeligt definerer han som, at det skal kunne give en mulighed for at kunne leve med et beskedent livsgrundlag, uden at kunne eller ville arbejde. Og dermed altså også uden at være udsat for krav om aktivering eller andet, hvis det i øvrigt kunne være noget af det, man i dag ville have fået sit livsgrundlag på med den nuværende velfærdsmodel. Det er ligesom præmissen. Det er den måde, jeg så har prøvet at tænke over socialpolitikken, fordi det beskæftiger vi os jo i fagbevægelsen også med. Men selvfølgelig først og fremmest med vores kerneopgave, overenskomstforhandlinger, det her med at aftale løn og ansættelse. Det beskæftiger vi os en lille smule med for tiden. Så tænkte jeg, at det må også betyde noget for vores drift af A-kasser. Så det har jeg taget med også, og så vil jeg prøve at slutte af med, står vi så stærkere eller svagere som lønmodtagere, så er det nære at prøve på at kigge ind i krystalkuglen. Og det er måske vigtigt at understrege, selvom vi har sat dagsordenen, hvordan ser det ud i dag, når borgerløn er indført, så er der jo i høj grad taler om både fuglelever, kaffe, bunds, krystalkugle og hvad man ellers skal bruge til sådan at spå. Men jeg vil gøre forsøget. Hvis jeg kigger på socialpolitikken, så vil jeg opleve, at så er socialpolitikken blevet betydeligt mindre, eller rettere fylder betydeligt mindre, end den gør i dag. Det må have den konsekvens, at vi får et langt enklere system omkring sociale ydelser og sociale ydelser taget i bredeste forstand. Og det må også betyde, at det sikkerhedsnet, som vi i dag spænder ud under os alle sammen, at det må være blevet nemmere at gennemskue for dem, der får brug for det, altså dem, der skal fanges af fællesskabet. Så tænker jeg, at det kan ikke være noget hertil, uden at det også giver anledning til nogle diskussioner. Og den her vil I muligvis ikke kunne lide, men jeg tror nu selv på den. Nemlig, at i dag med borgerløn, så vil vi kigge ud over et Danmarkskort, hvor der blev flere og flere diskussioner, som svarer til dem, vi kendte på et tidspunkt, måske knap så meget i dag, men tidligere kendte, omkring universelle velfærdsydelser. Og der tænker jeg, at der er folkepension måske det bedste eksempel. Altså de her diskussioner om, at alle får, skal alle have, uanset om man er født med guldskeen i munden, eller man er i en socialt udsat situation.
I kender det fra diskussionen om, skal det være uafhængigt af ens samlever, eller hvilken familiesituation man har. I kender det også med det, jeg nævnte, altså skal A.P. Møller, tror jeg, en af diskussionerne var i 70'erne og 80'erne, have samme folkepension, som han godt nok ikke fik i samme omfang, men dog principielt, når den universelle ydelse skulle have, som den, der aldrig fik en chance for at komme ind på arbejdsmarkedet, eller var røget ud fra arbejdsmarkedet igen. Den type diskussioner kan jeg ikke se for mig andet, at dem ville vi have i dag, hvis vi havde, eller når vi så har borgerløb. Til gengæld så er jeg stærkt opmuntret af, at når det handler om korridorens konkurrencestat, at så er i hvert fald en af effekterne af det, nemlig den her nærmest sygelige trang til at fordele befolkningen op i dem, der tilhører kernearbejdskraften. Dem, jeg forhandler overenskomster på. Og så dem, der enten ikke fik en chance for at komme ind, ikke kunne holde sig fast, eller er vejt skubbet ud, eller ligger på kanten frem og tilbage mellem arbejdsmarkedet, måske i støttet job eller andet, og så være uden for arbejdsmarkedet. Det synes jeg i virkeligheden er et rigtig positivt resultat, at vi får fjernet det her modsætningsforhold på, at vi i virkeligheden laver enorme skel i den danske befolkning, og det har vi gjort indtil nu med alle de reformer, eller i hvert fald med dele af alle de reformer, vi har set op gennem nullerne og her i 10'erne, hvis det ellers hedder det. Og så ikke mindst med Niels Hausgaards udtryk, altså det her med at kigge på, kan det nu betale sig? Kan den enkelte nu betale sig? Og dermed sætte dem, der kan betale sig, op imod eller overfor til dem, der ikke kan betale sig, set ud fra sådan en samfundsmæssig synsvinkel, når nu det heldige eneste virkelig gode er at være på arbejdsmarkedet og være i så stor omfang så længe som overhovedet muligt. Når jeg har taget med, så er det som sagt, at vi beskæftiger os i fagbevægelsen jo også med socialpolitik, og i virkeligheden måske på mange flere områder, man lige overvejer sig dagligt, fordi der er så tæt sammenhæng mellem socialpolitiske tiltag og så det at lave overenskomster og aftaler omkring prisen på arbejdskraft. Det er så det næste, jeg vil prøve at sige lidt om, hvordan ser overenskomstforhandlinger så ud? Jamen, det første bud vil være, at de vil stort set være uændret. Tag det med en grand sats. Selvfølgelig vil verden være en anden at forhandle overenskomst, hvis samfundet har lagt en fælles bund for alle i form for en borgerløn. Så er det jo i virkeligheden, hvad skal være ovenpå borgerløn, der er forhandlinger. Selvfølgelig er det markant anderledes. Men grundlæggende tænker jeg, at der er nogle ting, der ikke bliver forandret af at have en borgerløn. Nemlig, at overenskomstforhandlinger handler om, hvad skal prisen på arbejdskraft være. Køb og salg af arbejdskraft. Jeg tror også, at det vi har set de sidste 20, 25, måske 30 år, når vi kigger ud over fagbevægelsens måde at indgå overenskomster på, at det vil være stærkt øget, nemlig fokuset på det, vi kunne kalde de bløde områder. Altså alt det, der ikke lige er hardcore, hvad skal timelønnen eller månedslønnen og afskedelsesvilkår osv., eller afskedelsesvarslerne være, men alle de bløde ting. Og her tror jeg, at vi vil være i den situation, at der vil opstå et, eller allerede på nuværende tidspunkt, så er opstået sådan et skisma mellem at tænke en borgerløn som det, der sikrer alle danskere på lige fod, og så en fagbevægelse, der i stigende grad vil kigge på, vi må da bruge overenskomsterne til at bygge noget ovenpå. I kender det sådan set godt fra diskussionen om pension. Vi valgte i 1987 at lave en aftale med den daværende konservative finansminister, Palle Simonsen, omkring at skulle gå efter at skabe nye arbejdsmarkedspensionsordninger, altså pensionsopsparing ved hjælp af arbejdstid, og som jo i virkeligheden var, kan man sige, det kan man godt med rette beskytte os for, et grundlæggende brud med folkepensionen som det fælles fundament for alle, fordi vi fik så folkepensionen plus en arbejdsmarkedspension, men vel at mærke for dem, der er på arbejdsmarkedet, eller dem, der bevæger sig ud fra en af arbejdsmarkedet. Mit bud er så, at nu hvor vi har indført borgerlønnen og har det fælles fundament, så vil fagbevægelsen per automatik prøve på at tænke, hvordan kan vi så sikre vores medlemmer, at der er noget ovenpå borgerlønnen, både når man er på arbejdspladsen, men også når man er uden for arbejdsmarkedet i kortere eller længere tid, eller ender som en af dem, hvis helbredet ikke kunne holde, eller hvad vil jeg, så kunne være årsag til,
at man kommer til at forlade arbejdsmarkedet. Det vil typisk have sådan en social karakter, men jeg tror, at den del, som vi har forstærket over nogle årtier, at den i virkeligheden vil blive endnu mere forstærket. Og så har jeg taget et mænd med, når man skal prøve at overveje på, hvad betyder det for overenskomstforhandlingerne, så tænker jeg, så er man også nødsaget til sådan at kaste det ene øje, lige en smule skilleøje, og kaste det ene øje over på, hvordan vil samfundet så i øvrigt blande sig i forhold til arbejdsmarkedet. Og mit bud vil være, at vi til i dag så med borgerløn vil stå i den situation, at vi klassisk stadigvæk vil føre overenskomstforhandling om, hvad skal der være oven på den borgerløn, vi alle sammen modtager for at arbejde, men også helt naturligt vil se en fagbevægelse, der vil fokusere sig på, vil rette sig mod at skabe en så høj borgerløn som muligt. Altså det er så at sige, at have to ben, når nu det der hidtil gamle dage, når vi i dag står med borgerløn, var en ren lønforhandling om hele forsørgelsen, i kraft af, at man var på arbejde. Nu tager samfundet og lægger nogle forsørgelser ind til os alle sammen. Så kommer vi til at forhandle, hvad skal der være ovenpå. Så vil der i mine øjne være to ben i en fagbevægelsesstrategi. Forhindre, at det bliver nedsat, hvis det skulle blive aktuelt på overlønsniveauet, men også at få det til at udgøre sig høj en andel, og dermed være med til samlet at hæve levestandarden og give lønmodtagerne så stor en andel i den samlede formuetilvækst eller den samlede værditilvækst i Danmark som overhovedet muligt. Det vil mine øjne også betyde, at vi vil lande i en situation, eller er landet i en situation, hvor det vi har stridt imod tidligere rigtig kraftigt i fagbevægelsen, nemlig at få en lovgivningsbaseret, altså herinde i huset, besluttet mindsteløn for alle på det danske arbejdsmarked, den vil i realiteten være indført med borgerløn. Altså det at have en fælles bund vil for dem, der er fjernest fra arbejdsmarkedet, meget hurtigt være blevet til. Det er så udgangspunktet, og skatter eller skal der ikke lægges lidt ovenpå. Det tror jeg vil virke som en mindsteløn. Vi har sådan et klassisk modsætningsforhold mellem Sydeuropa og Nordeuropa. Man kunne måske sige Norden og resten af Europa på spørgsmål om, hvorvidt Folketinget skal blande sig, eller parlamenterne skal blande sig i forhold til at have den mindste løn eller ej. I Norden siger vi, det gør vi via overenskomsterne, man kan slå efter i overenskomsten og se, hvad den mindste betaling, der findes i faget. I Sydeuropa, hvor de har meget lave organisationsprocenter og praktisk taget meget få overenskomster, er det meget vigtigere for dem at have en mindsteløn, som er fastsat af parlamenterne, og dermed har brugt et andet redskab, end vi har brugt. Borgerlønnen er blevet til, når I nu har sat mig til at kigge på det, som en verden, der er indført, er blevet til en form for variation over mindstelønsbegrebet. Hvem vil det gå ud over? Det vil især gå ud over dem, som er i udkanten af arbejdsmarkedet. Altså dem, der i dag oplever, at de får løn, der ikke nødvendigvis er overenskomst, men som er lovgivningsreguleret til, at man skal arbejde med sin kontanthjælp, eller hvad man nu kunne forestille sig, at vi har ydelser. Vi ved, at vi har ydelser. Der tror jeg, at borgerlønnen har en indbygget risiko i sig for dem, der er fjernest fra arbejdsmarkedet, til at lande i en situation, der ikke er den samme, men begynder at minde lidt om det. Så tror vi også A-kasser. Jeg ved ikke, om I bemærkede ikke, hvor relativt let og elegant, uden at I havde mærket, at jeg lige havde fået sådan en smule aktualitet ind i billedet. Jeg synes selv, at det var relativt godt. Så, man må benytte sig. Jeg ved ikke, fik du et hjemme-logo ind i dine? Nej, okay. Det er ikke interessant for længere. A-kasserne, som vi også driver, og som vi har drevet siden 1907, er et rigtig vigtigt instrument for os. Vi startede med dem med at have dem som vores egne kasser, ligesom vi havde sygekasser og begravelseskasser. Vi finansierede dem selv, men fra 1907 fik vi jo lovgivning, der gjorde, at samfundet også fik en finansieringsmæssig rolle. Hvis vi i dag står i situationen, vi har borgerlønnen, så tænker jeg, at så vil vi også have nogle ret heftige diskussioner om, skal vi så drive A-kasser fortsat eller ej? Er borgerløn alternativ til en A-kasseydelse, altså til arbejdsløshedsdagpenge eller ej? Det tror jeg, at det vil give anledning til rigtig mange diskussioner i fagbevægelsen, og dem har vi så lige nu i det her scenarie. Nemlig diskussionerne om, skal vi så droppe at drive A-kasser? Og diskussionen, kan vi forvente samfundsmæssig finansiering af A-kasser oven på en samfundsmæssig finansiering af
en eksistensgrundlag, eller hvad vi nu skal kalde det, i form af borgerlønnen. Jeg vil gætte på, at vi på nuværende tidspunkt, så vil være i den situation, at det med stadigvæk at have en eller anden form for alge, altså i en anden, med et andet indhold end det, vi kender i dag, ville være ved at vinde, og at vi ville være på vej til at skabe A-kasser, som på samme måde som eksemplet med pensionsopsparing, ville bygge sig oven på dem, der er på arbejdsmarkedet, altså på lønmodtagerne. Til gengæld så vil vi også være i den situation, at det vi ellers har brystet os af i rigtig mange år, men som har fået nogle hårde medfarter her de sidste par årtier, nemlig det, der kaldes flexicurity-modellen, altså fleksibilitet for arbejdsgiverne i form af korte opsigelsesvarsler og sikkerhed for lønmodtagerne i form af en rimelig dækning ved ledighed og et samfundsmæssigt ansvar for at få os i arbejde igen og få vores kompetencer opbygget eller opskolet og styrket, hvis vi ikke kan få arbejde inden for de fag, vi hidtil har arbejdet i. Den del kan jeg ikke se andet, den må være afgået i scenariet på nuværende tidspunkt for en borgerlønsmodel. Og derfor vil jeg føle mig ret sikker på, at vi vil stå i en situation, når jeg nu tager den anden side af sliden, og den diskussion om dagpenge, det er i høj grad vil være en diskussion om, svarende til før vi fik statsanerkendte arbejdsløshedskasser i 1907, skal vi selv via kontingenter prøve at lave en forsikring ved arbejdsløshed, der bygger oven på borgerlønnen. Og så tror jeg, at vi vil lande i en situation, vi jo så være meget ked af, vi vil lande i en situation, at vi vil komme til at fokusere rigtig meget på at få de længst mulige opsigelsesvarsler, som ellers har været, kan man sige, det ene af de tre i den danske skamme, flexicurity-skamme, hvor de to andre var den finansieringen, eller hvad, vores eksistensgrundlag i form af dagpenge, og så den samfundsmæssige forpligtelse til at få os i arbejde og styrke vores kompetencer. Men når de her ben er blevet sadet i, så tror jeg, at så vil vores motivation til at tænke længst mulige opsigelsesvarsler, inden man lander på en forsørgelse, så vil blive stærkt voksende. Vi er lidt fristet i de her år allerede til det, og det skyldes jo dels dagpengereform og dels altså for grænsen for at længe man på dagpenge, ikke mindst, men også at dagpengenes dækningsgrad, altså det den dækker af ens tabte indtægt, er blevet mindre og mindre, og vi dermed i dag har grupper, som er på 50% eller mindre af den hidtidige indtægt, når de overgår til at være arbejdsløse. Så skulle jeg slutte. Jeg håber, jeg holder tiden ind, så må I stoppe mig. Kendt ved, at der er sådan en kanin herovre. 2 minutter tilbage. Der er 2 minutter tilbage. Den klarer vi lige hurtigt. Er det så blevet bedre eller dårligere for os som lønmodtagere at have fået borgerlønnen indført? Det har jeg prøvet at dele op i, på den ene og på den anden side. Det er ikke fordi, jeg ikke vil tage stilling, jeg skal nok prøve at sige lidt om det, men jeg tror, man er nødsaget til at sige, at der vil både være positive elementer og tvivlsomme elementer eller kritiske elementer. På den ene side, så er det at have en socialsikring, hvor en borgerløn ligger nedenunder, med de præmisser, jeg startede med, universelt, tilstrækkelig, individuelt osv., det vil i mine øjne have til på positiv siden. Det vil i mine øjne også høre til på positiv side, at det her med, at vi er nødsaget til at arbejde i større og mindre omfang for at opretholde tilværelsen, det vil med den forudsætning, som jeg også havde med fra Erik Christensen om, at borgerløbet er tilstrækkeligt til, at man på et beskedent, så lige at tænke over en forbundsformers løn, et beskedent eksistensgrundlag, at det vil jeg faktisk opfatte som at høre til på den positive side. Og det, at konsekvenserne af, at man ikke kan stå distancen på arbejdsmarkedet, man ryger ud eller må forlade, bliver mindre, vil jeg også regne til en positiv side. Altså vi har i dag i FOA sådan en meget kedelig statistik for førtidspensionering, at selvom der er blevet strammet voldsomt op på førtidspensionering, så er vi i dag i den situation, at hver gang der er 1000 danskere, der får førtidspension, så slår vi det med 250, så ganger vi med 2,5, når vi kigger på FOA's medlemmer. Så vi har rigtig mange, der kan stå distancer, så jeg kan forestille mig en konstruktion med borgerløn, så vil det betyde et bedre eller mere færre konsekvenser, end det vi kender i dag. På den anden side, så betyder, at vi får en sammenblanding af det, vi i dag kender som arbejdsmarkedet klarer det her, og Folketinget klarer det her, i kraft af, at Folketinget jo så allerede har besluttet, eller hvad et parlament nu var nede på det tidspunkt,
har besluttet, hvad er borgerlønnens størrelse, og det vi forhandler ved overenskomster, når naturnødvendigt må være det, der ligger ovenpå. Det betyder også, tror jeg, i nogen grad, at vi vil opleve, at det med at være kollektiv, og jeg tror næsten, vi går tæt på at sige noget om det, noget med solidaritet og fællesskab, lige der jeg kom ind ad døren. Ja, og det er ikke sikkert, at det ligner det samme, som jeg gør. Rolig nu. Det skal jeg trods alt ikke hænge op på. Det vil være sømskab. Men det her med, at vi opnår resultater, når vi lægger kræfterne sammen, i en vis udstrækning, tror jeg, vil blive erstattet af, jeg kan individuelt klare mig igennem tilværelsen ved hjælp af en helt ny måde at tænke på, hvordan fremkommer et livsgrundlag på. Så tror jeg, vi oplever, ellers skal danskerne altså ændre sig helt markant, og det var måske den holdningsændring blandt danskerne, du var i gang med at beskrive, da jeg kom ind. Der skal være en meget markant ændring af danskernes måde at se tilværelsen på, hvis ikke vi på det her tidspunkt under borgerløn skulle være i gang med at se knurren blandt danskere over, at der at nogen, ja, I kender diskussionen, det skal kunne betale sig at arbejde, bare i en anden, lidt varieret form med baggrund i borgerlønnen. Og så tror jeg altså, at den klassiske definition på velfærd vil vakle. Og nu er det jo ikke sådan, at den definition, vi har for velfærd nu, er præcis den rigtige. Vi har jo sådan set haft en anden, det er da grunden blev lagt under 2. verdenskrig, da vi byggede op i 50'erne, især i 60'erne. Så det er ikke sådan, at der er eviggyldigt. Men jeg tænker, at den jeg i dag foretrækker, det er det der med, at vi giver alle lige muligheder. Vi giver alle lige forudsætninger, rettere sagt. Vi prøver på at kompensere for dem, der har dårligere forudsætninger eller dårlige muligheder. Og så prøver vi at spænde et fælles sikkerhedsnet ud over den tilværelse, som er undervejs. Den model, den vil vokse med i borgerløs konstruktion. Hvis jeg så må slutte med billedet, jeg ved ikke, om du kommer tilbage til det, til forsiden. Men ellers, så var det et billede af Hans Herbil, og der står 2061. Jeg tager det med, så fordi det er indlæg, en artikel, eller hvad man skal kalde det, han lavede i 1961, tak skal jeg have, og som bare hed 2061. Det er en 156-årig mand, der fortæller sine 10-bollebørn om, hvor tosset verden var engang. Det passer lige tilfældigvis med 156, og hans eget fødselsårsdag, som var 1905, og hvor han prøver på at beskrive, hvordan menneskene var forrundt som i en bikube og en tosset bilisme. Og jeg ved ikke, jeg kan forestille jer alt. Jeg tror, at jeg altid kunne gøre det til sådan en vision, der ville passe ind i nogle af jeres tanker. Og hvor han har placeret produktionen oppe på månen, udført af robotter, og så bruger menneskeheden i øvrigt så tiden på at samtale, være sammen i dyrke kunst, kultur, male. Han var selv maler, tegne, skrive, lege. I det hele taget udfolde alle de ikke-produktive sider af sig selv. Så nu har jeg engang haft hår hertil. Jeg har haft blå arbejdsjakke, og grøn arbejdsjakke, og blå kummebukser og blå træsko. Den vision kunne jeg altså godt lide dengang, og jeg kan faktisk stadig godt lide. Så min konklusion er, at det her det er værd at diskutere videre på. Der er ting, hvor I vil høre, jeg ikke tager bente med i faldet her, vi vil høre, det er Christensen kalder for konservatisme blandt fagforeninger. Det vil jeg også støde på, når jeg diskuterer det også. Men jeg synes, det er værd at diskutere. Det handler jo grundlæggende om, hvordan giver vi mennesker de bedste muligheder for at få det gode liv. Og det gode liv er ikke nødvendigvis kun at stå på en arbejdsplads eller sidde på en arbejdsplads. Tak for det.